Det åndbare hus, det kan ligne et hvert andet parcelhus. Spørgsmålet er kun, hver gang man lægger et materiale ind i huset, at man lige overvejer, kunne vi gøre det bedre med et andet materiale. Og så skal man kigge på alle de andre parametre omkring økologi. Altså, hvad bruger vi, når vi fremstiller det? Når vi skal bortskaffe det? Og faserne ind imellem. Hvordan performer det enkelte materiale? Alle materialerne søger ligevægt, altså med den fugt, vi har inde i huset, den fugt, vi har udenfor. Hvis vi producerer meget fugt herinde, så vil den søge ligevægten. Og hvis det er meget fugtigt udenfor, så vil den også søge ligevægten. Og det er det, vi påstår kan tage al den fugt, en familie producerer. Væk er det. Hvor man før har tænkt på arkitekturen, man har tænkt på økonomien og så videre, og holdbarhed, så skal man bare lige have det sidste parameter med, der hedder, hvad med økologien? Og der må man jo bare, hver gang man vælger et materiale, overveje, er det nu det rigtige, vi gør her? Og vi kan kigge tilbage i historien og pege på en hel masse ting, der i hvert fald ikke er rigtige. For eksempel PCB, asbest, PVC osv. Der er masser af eksempler på noget, hvor man kan sige, at der var vi lige galt i byen. Men ligefrem positivt at kigge på materialerne. Er det her materiale fornuftigt, når vi kigger på alle de her vigtige parametre? De rammer, vi har ude i, der holder tag og ydervæg, der er sådan nogle lukkede hulrum nede i vægmodulen af det. Og der kiggede vi lige ind for at se, hvad der nu var isoleret med. Og selvom vi har bestilt dem uden, så var der mineraluld inde i. Så vi måtte skille dem alle sammen ad og pille det ud. Så det er altså ikke noget, branchen er så øvet i at tænke på miljø, og at der er væsentlighed i det. Det er mere tid og sådan nogle ting, man tænker, tid og pris. Og der bliver man altså nødt til at tage et parameter mere med efter vores opfattelse. Vi har jo været siden 80, og i starten var der ingen interesse. Der var ingen, der overhovedet forholdt sig til det med indeklima og sådan nogle ting der. Men sådan de senere år, fra 2000, var der sådan nogle private, der sådan begyndte at tage det meget op. Ikke? Og nu er det også begyndt at komme på samfundsplan. Og det vil helt sikkert boome, ligesom økologiske fødevarer har gjort osv. Fordi det er et spørgsmål både om, hvordan vi behandler kloden, men det er jo i høj grad også et spørgsmål om, hvordan den enkelte familie har det. Og folk får jo mere og mere allergi og astma og alle mulige andre sygdomme, som garanteret kan tilskrives det, vi bor i. Jeg vil ikke sige, at der ikke skal bruges ventilationsanlæg nogen steder. Jeg vil bare sige, at man skal ikke gå ventilationsvejen eller ventilationsapparatvejen, fordi man bygger dumt og bruger dårlige materialer. Byg klogt, brug gode materialer og brug det ventilationssystem, der er passende til det. Det mener jeg er vejen.